Goddag og velkommen til den her utrolige korte intro i, hvordan man laver diagrammer i Excel. I det her tilfælde er det et søjlediagram, men man kan faktisk kreere alle slags diagrammer på den måde. Der er en hurtig måde, men det hele kræver, at vi indtaster nogle data. I det her tilfælde de her data. Elever og hvor lang tid bruger de på Facebook om dagen. Uden data, ingen diagrammer. Husk det. Man kan vælge alle sine data og vælge indsæt søjlediagram for eksempel. I det her tilfælde ser diagrammet utrolig flot ud, ja næsten smukt. Men i nogle tilfælde kan de tomme celler imellem vores data godt skabe problemer. Så den sikreste måde, hvis ikke man vil til at gøre det om alt for mange gange, og det er jo lidt træls livet og kort, og vi skal videre, så kan man vælge at indsætte søjlediagram, uden at have markeret noget. På den måde får vi et helt blankt diagramområde. Vi højre klikker, trykker vælg data. Nu skal vi vælge vores data. Først skal vi have valgt vores serie, vores y-akse, og så skal vi have valgt vores vandrette akse, vores x-akse. Jeg trykker tilføj for at få kastet noget ind i det her diagram. Serienavn. Hvad vil jeg gerne kalde den? Jeg kigger på elever i 9A. Jeg trykker på elever i 9A. Så skal vi have valgt nogle serieværdier. Jeg vil gerne have antal besvarelser op af y-aksen. Prøv at se hvor pænt der. Der er bare lige en fejl. Vores x-akse ligger tallene 1 til 9, men vores antal timer er fra 0 til 4. Det er fordi Excel som standard går ind og siger, vi laver tallene fra 1 til, uanset hvor mange der sådan lige er. Det vil jeg ikke have, så jeg går over i min x-akse og trykker rediger, for at gøre det sublimt. Jeg vælger min antal timer, og sådan der, så er det ændret. Nu er diagrammet jo flot, smukt og generelt pænt at se på. Men hvis nu jeg havde en opgave, hvor det kunne være, at det var som at det var, at man måske skulle sammenligne noget, så har man jo brug for mere end bare 9 af den. Ellers bliver sammenligningen lang. Så jeg trykker tilføj og vælger endnu en serie. Den her gang antal elever i 9. B. De skal også have nogle værdier. Jeg vælger besvarelserne for 9. B. Og nu har vi et aldeles glimrende diagram, som viser antal elever i 9A og antal elever i 9. B. Man kan hurtigt sammenligne dem, hvis man har lyst. Hvis man ikke har lyst, så behøver man selvfølgelig ikke gøre det. Men det skal man nogle gange. Og sådan er det. Det var en hurtig intro på, hvordan man laver et søjlediagram i Excel. Det er den samme måde, man laver alle diagrammer på. Men husk, ingen data, ingen diagram, ingen penge, ingen slik, ingen hjerne, hårdt liv.